Aabenraa er ikke rig på rokoko-arkitektur. Men dog er et af de fineste eksempler den såkaldte postholdergård, eller postmestergården, som den kaldes i dag. Det smukke palæ var tidligere postmesterens bolig og posthus i Aabenraa og blev opført i 1758. Ved en kongelig resolution af 8.11.1729 blev det besluttet at oprette et postkontor i Aabenraa. Og fra 1758 forrettedes posttjenesten her fra Søndergade 20. Byens første postmester hed Herman Daniel Linde. Opførelsestidspunktet var ikke tilfældigt. Fredsafslutningen efter den store nordiske krig i 1721 og dermed gode muligheder for skibsfarten havde bragt velstand til Aabenraa, som blomstrede i midten af 1700-tallet. Bygningen var byens posthus helt frem til 1852. Og daværende postmester Moltke solgte bygningen, da han flyttede. Siden har huset haft flere ejere, inden øjenlæge Dr. Beyer og hans kone Kerstine Beyer købte huset i 1930. Det er uklart, hvornår postholdergården fik sin prydhave. Men allerede korngrosserer Mathias Nielsen, som ejede stedet i 1920'erne, anlagde et rundt bassin i haven og anskaffede den bronzestatue, som endnu står i bassinet. Med enkelte mindre ændringer ser haven endnu ud, som da ægteparret Beyer anlagde den i 1933. Når man træder ind på gårdspladsen, mødes man af det hvidmalede stakit med rosenbuen, der indrammer indgangen til haven. Haven ligger skævt for huset, men husets symmetriske midterakse fortsætter ned igennem haven, som afsluttes af det lille ottekantede lysthus, tegnet af arkitekt Jep Fink. I 2003 blev bygningen solgt til skibsreder Hans Michael Jebsen. Dermed var bygningen igen kommet på private hænder. Men med den klausul, at der skal være offentlig adgang til haven for interesserede besøgende.